Hej hej, Kenneth Lunden her. Velkommen til Living Smart TV. Det her det er jo de udsendelser, hvor vi kigger lidt på LinkedIn-netværket, det sociale netværk. I dag der har vi besøg af Leif, som skal vise os, hvordan man nu både opretter en profil, og det er der nok ikke så meget hokus pokus i, men i særdeleshed, hvad putter vi så ind i den her profil? Ja, vi kan nok ikke bruge halve og hele timer på at vise, hvordan man sådan rent praktisk udfylder sit navn og sådan noget. Det er jo ganske simpelt. Men når det nu er et erhvervs-minded eller business-minded netværk, så er der måske nogle ting, man skal overveje, når man opretter den her profil. Og Leif, vi snakkede jo allerede i udsendelse 1 om sådan i det hele taget, hvad er LinkedIn, og hvad er det nu, vi kan få ud af det. Du arbejder til daglig i Energio, hvor du fortæller virksomheder om, både hvordan de nu kommer i gang med LinkedIn, men også hvorfor det er vigtigt at have et online netværk sådan forretningsmæssigt, som LinkedIn tilbyder. Hvis vi nu skulle kigge på det, du vil forklare folk, der er nye på LinkedIn, om at oprette deres profil. Så vi kan godt sige lidt ligesom i gamle dage med tv-køkkenet, at vi er jo lidt snydt, fordi altså, det giver ikke mening at begynde at stå og at seerne de skal bruge en halv time på at følge, at vi udfylder profilen. Men lad os lige tage en snak om, hvad er det, man putter ind i, når man opretter den her profil. For mig at se, så ligner det jo lidt Facebook. Vi har et profilfoto, vi har et profilnavn og sådan nogle ting, og det er der vel ikke meget at sige til. Er det bare, at man simpelthen tager billedet af, at man står med sin kanin på Facebook og kyler det på her, og så har man oprettet sin profil, eller hvad? Nej, jeg vil sige, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man ikke bare kopierer det der billede med kaninen fra Facebook, og så tænker man, det kan jeg også godt smide på LinkedIn, fordi det netop er dit professionelle visitkort ud i verden. Det er ligegyldigt, om du søger job aktivt, eller der er nogle headhunter, der må få øje på dig, eller der er måske nogle nye kunder eller samarbejdspartnere, der skal få øje på dig. Der kan man sige, der synes jeg i hvert fald, at det er rigtig vigtigt, at man får et godt, vellignende foto. Det må godt være lidt kedeligt og konservativt, der må godt være lidt gnist i øjet dog, men det er rigtig vigtigt, at der er sådan en anden sammenhæng. Og så er det klart, hvis man hedder Ken Lund og repræsenterer Living Smart TV, så er det super godt at kunne stå i en fin blå t-shirt. Hvis man er kirurg, så gør det heller ikke, når man står i en kittel. Men hvis man er kirurg, så skal man nok ikke stå i en kedeldragt. Så der skal være sådan en anden sammenhæng imellem de billeder, man udstiller sig for, og så selvfølgelig det, man nogle gange er som person, det man står for fagligt set og professionelt set. Så det skal der være en sammenhæng i. Ja, okay. Og når det nu er erhvervsmæssigt, så tænker jeg som udgangspunkt, så vil jeg vel bare oprette min profil lidt i stil med, hvis jeg skulle skrive en jobansøgning, hvor jeg så ville forklare om, hvad har jeg lavet før, og hvad er det, jeg kan, og at jeg er sådan en flink fyr og sådan noget. Ja. Er det den skabelon, man bruger og siger, at vi skal oprette det ligesom om, at det er en jobansøgning? Eller? Det er det desværre, efter min mening, det der sker. Og det vil sige, fordi langt de fleste, jeg plejer at sige, 99% af folk, de ser LinkedIn som et CV-værktøj, hvor jeg ser det som et relationsværktøj. Det kan være et relationsværktøj, det kan være et salgsværktøj. Men langt de fleste, de ser det som noget, hvor de skal ind og opdatere deres CV på den måde. Så tager de typisk deres skrevne CV, og så begynder de ellers at hælde ind. Efter min mening, det er jo fint nok, selvfølgelig, hvis man er jobsøgende, man hælder CV'et ind og viser de kompetencer og faglighed og hvad man nu ellers har, tillidspost og hvad nu man måtte have gennem tiden, at man hælder dem ind. Men det, der er rigtig vigtigt, det er selve profilteksten om det. At hvis man nu eksempelvis som mig er en ejer og driver en virksomhed, der er en konsulentvirksomhed, der gerne vil hjælpe andre virksomheder, så skal der ikke bare stå, hvad jeg har lavet. Så skal jeg skrive det konkret, at jeg gør nogle gange det her, jeg hjælper virksomheder det. Så der er et af de ting, jeg i hvert fald siger, der er rigtig vigtigt, det viser vi lige om et øjeblik. Der er det at være lidt mere spids på, hvad det er, man har i hvert fald lavet, hvad man laver nu i sit aktuelle job. Hvad er det for nogle ting, jeg hjælper med? Hvad er det, min virksomhed gør? Og så kan man måske også godt lige have den forrige virksomhed, at den bliver lidt mere detaljeret. Resten af, hvad man nu har lavet de sidste 17 år, det må gerne være sådan mere historik og CV-agtigt. Men det er rigtig vigtigt, at det, der er nutid, at der er sådan en samspilning i, hvad er det, jeg gør? Hvad er det, jeg hjælper med? Tænker du, at kan man stille det sådan op, at der, hvor jeg på min private Facebook-profil vil skrive det, jeg har lyst til at fortælle mig om, eller andre om mig, der skal jeg mere på LinkedIn tænke, hvad har andre brug for at vide om mig? Ja, det kan man godt sige. Men jeg plejer også at sige netop, at folk vil gerne nu om dagen, det behøver altså ikke, man behøver ikke at regne med, at det er altid A.P. Møller, der sidder og læser en firkantet CV, for det gør de heller ikke på den måde, at det skal være professionelt skrevet, det skal være uden stavefejl og alle mulige ting, men der må gerne være en gnist i, der må gerne være en sjæl, der siger, det her det er Kenneth Lund. Kan vi
Står der alt muligt hemmeligt i din profil? Nej, kunne vi prøve at se, hvad du rent faktisk har skrevet? Ikke fordi vi skal som sådan se, hvad du har skrevet. Jeg tænker mere sådan, altså hvilke slags oplysninger giver du? Altså kan man se, hvor du har gået i skole? Eller, det kan man sagtens. Sådan nogle, hvis man går ind på, nu har vi jo snydt lidt og lavet, vi har lavet dejen først og snittet grøntsagerne sådan lidt alle med det med TV-køkkenet. Så det her, det er, når man går ind på min profil, der er faktisk en såkaldt offentlig profil her, hvor det her er siden, man kan gå ind på. Og der vil man simpelthen se, der står mit navn, der står, hvad det er for en virksomhed, jeg er i. Og så et lille trick allerede nu, som vil jeg sige, hvis man ejer en virksomhed, eller laver noget, eller er ansat selvfølgelig, så i stedet for bare at skrive direktør et sted, eller salgskonsulent, eller journalist, eller hvad man gør, så sæt nogle af de ord på, at det er det, man gør. Og det er simpelthen med at hjælpe, når folk søger på dig, dels i søgefeltet, søger efter personer, og dels også i Google, fordi Google travler selvfølgelig også igennem LinkedIn, så er det en rigtig god idé, at man med det samme kan se, hvad man laver. Og for mit vedkommende, så står der ud, og jeg har stiftet den her virksomhed, så står der, at jeg er energiskaber, jeg er resultatskaber, jeg skaber også energi, det gør jeg igennem sådan noget energiboost, powerboost, talk, jeg laver salgstræning, jeg laver coaching. Så nogle af de ting, hvis det nu tog for dig at kende, så skulle der ikke bare stå journalist eller tv-direktør. TV-station-direktør, der skulle stå nogle af de ting, som du gør, og du ved, det er du super dygtig til. Det kan være formidler, undervise, og hvad det nu måtte være. Så det er en ting. Så skriver man selvfølgelig på, hvor man nogle gange bor. Og så er der typisk noget historik her, der viser, baseret på det, jeg har lagt ind, at jeg har haft af jobs tidligere, eller de virksomheder, jeg har været i tidligere. Så hvis jeg nu lige går ind på, jeg går faktisk ind her på min profil og siger rediger, så kan vi nemlig se det lidt mere detaljeret. Alt det her, hvor der er en blyant ud for, det betyder, at man kan rette i det. Ja, okay. Og som sagt, lad et vel, så kan man altid diskutere, man synes, det er et vellignende billede, det kan vi jo lade kende og afgøre nu, men have et billede, som gør, at når du kommer ud til kunderne eller virksomheden, så er der en ret god chance for, at de siger, det ligner så med dig. Så hernede, og det er faktisk noget af det allervigtigste efter min mening med den her baggrund, og det er her, hvor jeg ser mange, der laver en fejl, det er, at de netop bare skriver en eller anden CV-tekst, hvor det bliver sådan der kedelig, sådan halvtør eller andet. I stedet for, at man netop siger, jeg har jo den her, fordi jeg bruger min LinkedIn-profil som et aktivt værktøj til at sælge mig selv og min virksomhed. Så derfor så de ord, jeg skriver på, det kan selvfølgelig godt læses som et CV, men det er helt sikkert lige så meget for, at man kan læse det, at det er det her, jeg gør. Så for mit vedkommende, så har jeg jo skrevet noget med, at jeg har en omfattende viden og erfaring med omkring noget med motivation, coaching, salg, og det har jeg gennem en lang række år. Hvad er mit mål? Det er gennem god energi og hands-on og udvikle og hjælpe organisationer og individer med at nå bedre resultater og opnå deres mål. Så det er sådan nogle ting, hvad kan jeg hjælpe med? Hvem vil jeg gerne hjælpe med det? Og hvad er jeg rigtig god til? Og det kan der for nogle danskere godt være sådan lidt grænseoverskridende at sige, skal vi så sidde og køre sådan lidt med violin? Ja, det skal vi, for jeg bruger det som et salgsværktøj. Og det hjælper også jobsøger. Så i stedet for det der med at køre det sådan lidt for pænt og poleret. Det skal være professionelt, det skal være stadig ordentligt, det skal være skrevet ordentligt, det skal ikke være for langt, men der må godt være noget energi og sjæl i det at sige, det her, det er mig. Ja. Så kommer det hernede efter med erfaring, og der er den næste, som jeg også ser lidt folk, de gør, det er, at det her, det er jo den virksomhed, som jeg ejer og driver nu. Jeg har jo også haft nogle forskellige virksomheder og jobs gennem tiden, men den seneste her, hvor jeg nogle gange er nu, og det var den her virksomhed her, så i stedet for bare at skrive, at jeg er direktør og har lavet det og det og det, så vil jeg gerne lave den sælgende. Og det gør jeg så igen ved at skrive, hvad er det, den her virksomhed gør? Det, jeg mange gange ser nogen, de gør, så skriver de, vi er 350 ansatte, vi er omsat for det og det, vi er i 27 lande og bla bla bla. Det kan også godt være reelle ting at vide engang, men hvis man vil bruge den til at komme i dialog og virke spændende, så fortæl, hvad gør vi som virksomhed? Den anden der var lidt, hvad gør jeg som person? Hvad er det for en erfaring, jeg kommer med? Her der er det, hvordan jeg som virksomhed gør en forskel. Og så sætte nogle ord på det. Pænt, supert, men der må godt være en kant i, der må godt være lidt, der hedder, det er det her, vi gør, og det er vi rigtig gode til. Og det udfylder man som sagt dernede af. Et tip også, hvis jeg skal sige noget med, hvis man nu starter helt forfra med den her, skal man så udfylde helt fra, at man gik i børnehave, skole, og fulgte børnene over, og fodgængerfeltet, som del skolepatruljen og sådan nogle ting. Man skal selvfølgelig skrive det på, men der er relevant, og alt efter hvor gammel man er, så skal man selvfølgelig vurdere, hvad det hele med. Det vigtigste er, sørg for, at det er konsekvent, sørg for, at det er konsistent, lad være med at fifle, altså der er sådan noget med, jeg kan ikke huske, der er et eller andet tal, der hedder, at 10% af alle serverer, de er alligevel fusket, og det er skriv nu det rigtige. De finder alligevel ud af det. Vær ærlig omkring tingene, fortæl omkring dine resultater, men du behøver ikke nødvendigvis at skrive det hele. Så er der en anden ting, der er måske nogen, der siger, her der står det på engelsk, nu skriver du på dansk. Eftersom mine kunder
for langt den største del vedkommende er danske virksomheder. Det kan godt være, det er internationale virksomheder, men det er jo danske kunder på den måde. Så min anbefaling normalvis, eftersom jeg bruger det som et salgsværktøj, og det ikke er et CV-værktøj, hvor der er udenlandske headhunter, der skal få øje på mig, så skriver jeg det på dansk, fordi min målgruppe er dansk. Hvis man nu derimod havde en virksomhed, hvor man solgte 80% eksport, og det var meget orienteret med det, så ville jeg selvfølgelig skrive den på engelsk eller tysk, eller hvad man gør, ikke? Ja. Så har man mulighed for længere nede i sin profil. Det her, det er så jobdelen, som sagt, når vi kommer lidt længere ned af her. Man har mulighed for at påføre forskellige sproglige kompetencer, man har. Man har mulighed for, og det her det er sådan en anden ting, som LinkedIn er kommet her for nylig, omkring kvalifikation og ekspertise. Og det her, det er så nogle af alle de her små billeder, man kan se herude. Det er så personer, der har sagt, at jeg har en eller anden egenskab, som de har sat kryds ud for. Som sagt, en forholdsvis ny ting, som LinkedIn er begyndt at lave. Og det er en blanding af, kan man sige, at det er en nem måde for dig og mig at sige, når vi nu har, hvis jeg lige pludselig får LinkedIn, din profil op og sige, er kendt for noget omkring tv-produktion eller undervisning, sådan, så vil jeg kunne sætte klik. Ja, det kan jeg ham for. Man skal ikke bare klikke den ud for hvad som helst, fordi man skal jo kunne stå på mål for den, efter min mening at sige. Hvis der er nogen, du skrev, at Kenden, han godt kan finde ud af at strikke en trøje, det har jeg lige prøvet, det kan han altså ikke. Man skal ikke klikke ud for nogle kompetencer, personer ikke har. Nej, men det er sådan en nem måde, men det er selvfølgelig også for LinkedIn's vedkommende en nem måde at få folk til at komme på LinkedIn og være lidt mere aktive på. Ja. Så det er sådan en måde at sige, at det her det er det, folk anerkender en for. Så kan man tilføje sin uddannelse. Igen, lad være med at snyde med det. Vær konkret, præcis dato og alle de her ting. Og man kan så også skrive lidt omkring interesser, hvad man har. Ja. Fødselsdag og så videre. Hvad for nogle organisationer har man været medlem af? Så det er sådan overskrifterne. Så hvis jeg skal zoome ind i den med oprettelsen, lav en god, solid præsentation af dig selv. Ha' en kant i den. Der må gerne være noget sjæl, noget hjerte. Gør det samme med virksomheden, og så fyld så mange virksomheder på, som der er. Fyld din uddannelse på, interesser, og hvis der er nogle faglige ting, du ellers synes, du skal tilføje, og så et godt foto. Så er du rigtig godt kørende. Og så har vi en profil, men så mangler vi et netværk. Skal vi lige, inden vi lige runder profilen, en af de ting også, jeg plejer at anbefale folk, når vi nu skal bruge det til at markedsføre, hvis vi lige hopper helt op i toppen igen. Her lige under mit billede, der kan man se, der er sådan en, hvor der står dk.linkedin.com/in/LifeKarlsen. Normalvis, så vil LinkedIn komme ud med sådan et andet, det kan godt være, der står Leif Karlsen, så står der 78 44 20 17 30. Og hvis du putter den ind i en e-mail eller på et visitkort, hvad man nu gør, så bliver det måske lige lov langt navn at have. Husk at gøre det, at du lige går ind og trykker rediger på den her. Det kan være, der stod Kent Lund 7411-. Ja. Ja. Sørg for at gøre det nemt, så kan du også bruge den i din e-mail-signatur. Ja. Ja, det er jo det, man kalder en vanity URL. Yes, præcis. Dem kan vi lide. Ja. Men, så, og husk også telefonnummer. Ja, kontaktoplysninger. Ja. Over 500 forbindelser står der live. Ja. Det men så tænker jeg jo, ja lige præcis, og så tænker jeg jo, det må jo være næste skridt, det er jo så, nu står man med den her, nu har vi købt lærredet. Det er rigtigt. Nu skal vi male, altså nu har vi oprettet en profil. Så tænker jeg sådan, der må være to typer af kontakter, og de må være lidt forskellige i forhold til, vi må have nogle eksisterende kontakter, nogle eksisterende kolleger, folk vi kender i forvejen, som vi har kontaktoplysninger på, som vi på en eller anden måde forhåbentlig kan få let ind. Og så må der være nogen, som vi sådan tilføjer undervejs. Ja. Hvis vi nu lige tager den første først, altså den her med alle dem, vi i forvejen kender. Ja. Hvordan får vi dem ind på en nem måde? Altså, hvis jeg skulle sidde og indtaste 2.000... Det ville være både omstændigt og lidt tidsbilligt. Jeg sagde kun 2.000 for at overgå dig. Nu står der over 500 forbindelser på din, så tænker jeg, at jeg bliver nødt til... For jeg er jo en meget vigtig... Nej, pjat. Men hvordan får... Altså, kan man få dem ind på en gang? Nemt. Det kan man faktisk godt. Jeg kan lige knytte den kommentar. Man siger, der er sådan nogle forskellige tommelfingerregler, der hedder om, altså fordi man spørger, hvor mange skal man genføre, at det her med første led, anden led, og giver det mening og sådan noget. Men altså en god tommelfingerregel er, at man skal altså alt mellem 3 og 500 forbindelser, så begynder den virkelig at give mening. Men det går relativt nemt, fordi man kender rent faktisk mange flere mennesker, end man går og tror. Men den nemme måde, det her, det er i bund og grund, at man hopper op og trykker på kontaktfingerbladet, og så siger man tilføje forbindelser. Så har LinkedIn faktisk lavet en super smart funktion, der gør, at man kan få hjælp via sin nuværende adressebog og mail. Simpelthen ved, at man kan bruge Gmail, Outlook, Yahoo Mail, Hotmail eller nogle andre. Og det, den gør, det er jo sådan, den travler
din mailbox lidt igennem for de her kontaktpersoner, som ligger der, og på den måde gør, at nu kan jeg hurtigt få fyldt nogen på i hvert fald. Får de så bare en mail om, at hey, Leif forsøger nu, og de har lyst til at... Yes, de får en mail om, at nu er Leif kommet på LinkedIn, har du lyst til at linke op med ham? Okay. Og det leder mig måske så over på, hvad er så god takt og tone i forhold til med det her med, hvem spamming. Kontakter med spamming og sådan ting. Ja, ja. Og så kan man sige, langt de fleste har det jo på den måde, at hvis man i hvert fald har en eller anden form for relation, det vil sige, at vi har mødtes fysisk, givet hånd, det kan være, at vi mødtes på en konference, det kan også godt være, at vi har mødtes til en konference, hvor jeg har stået og talt, men så det vil sige, når jeg henvender til mig, så ved du, hvem jeg er. Men ikke omvendt. Ikke omvendt. Ja. Ja, det gør jeg jo så, fordi jeg kontakter op via LinkedIn, men vi har ikke snakket sammen. Jeg har talt til dig, du har ikke talt til mig. Mm. At det er god tommelfingerregel, at der skal være en eller anden grund til, at vi hooker op på de der ting. Ja, okay. Langt de fleste, jeg vil sige, jeg har kun oplevet det på gang, men der er nogle enkelte gange, hvor der er nogle mennesker, der kan have en holdning til, at hvis jeg nu skriver til den, jeg har stået og holdt foredrag, jeg har en foredragsliste, så kan der være nogle enkelte, der siger, jeg har det princip, jeg kun linker op med nogen, som jeg har givet hånd, og jeg har set i øjnene. Mm. Men det er meget få. Men jeg vil sige, man skal heller ikke omvendt bare spamme nogen tværtimod, fordi LinkedIn har faktisk også sådan en funktion eller et filter i det, der gør, at hvis man bare ligger og spammer ud og siger, nu vil jeg gerne være linket op med direktør for Carlsberg eller AP Møller og sådan nogle ting. Hvis man får 5 gange, hvor man kontakter til nogen, og de afviser en, fordi de siger, jeg kender her slet ikke Kent Lund, så bliver man altså blokeret i en periode i LinkedIn. Så ja, derfor, okay. Derfor er det dumt at lade være med at lave det og sige, jeg skal udtale. Og man skal også bare tage det med ro og sige, at man får at bygge sit netværk op stille og roligt. Dels med dem, man allerede, der nogle gange kender en. Det kan være, man kan jo starte med kollegaerne. Man kan også starte med klassekammeraterne, fordi det kan være, at de kender nogen, der kendte nogen. Og så ellers vil jeg sige, en af de vigtigste tommelfingerregler for at stille og roligt få bygget en god LinkedIn-database op, det er, hver gang man har haft et møde, så med det samme, man er færdig med mødet, groft sagt, eller senest dagen efter, så skriver man lige, kære kende, tak for et super spændende møde. Jeg kunne godt tænke mig at linke med dig professionelt via LinkedIn. Vær venlig hilsen, Leif Carlsen. Så er der 99,9999% chance for, at folk siger ja tak til det. Og så er vi connected. Og så skal man lige huske, det var ikke kun én connection, jeg fik, fordi nu har jeg jo så også lige pludselig adgang til dem, du kender. Så hvis vi nu tager udgangspunkt i, nu snakker vi også om i udsendelse 1, at jeg for nylig var på sådan en konference ved UC om blandt andet piratkopiering og fremtidens TV og sådan noget. Det synes jeg jo som TV-producent er super spændende. Så var der jo et program med flere, som holdt foredrag, ja, selvfølgelig, ja. Eller holdt oplæg. Og så var der sådan en deltagerliste, hvor der måske er 200 deltagere eller sådan noget. Noget af den stil måske. Siger du så, at man på LinkedIn, i den kultur, der er på LinkedIn, der vil man nok godt som foredragsholder synes, at det var ikke anmassende. Hvis jeg for eksempel skrev til en af dem og sagde, hey, du holdt det her oplæg, det synes jeg er super spændende, og det interesserer jeg mig rigtig meget for. Hvad siger du til lige, at vi linker op på LinkedIn? Den er god nok. Perfekt. Men du synes ikke, at jeg skulle begynde at simpelthen sidde og pløje de her igennem og skrive, hej Peter, sådan og sådan. Jeg kan se, at du står på deltagerlisten. Vi skal være venner. Eller nej. Hvad man nu... Det. Hvis du havde holdt et indlæg der, så ville jeg sagt, hvis du skrev til mig og sagde, Leif, vi kender ikke hinanden som sådan andet, end jeg stod og holdt foredrag, jeg ved ikke, om du kunne huske det i sidste uge, ude ved UC-konferencen her. Jeg kunne godt tænke mig at linke op med dig professionelt. Den vil holde vand. Hvis jeg derimod, vi to har siddet ned og lyttet til nogen, men vi har først siddet 3 rækker fra hinanden, vi har ikke mødtes, den vil jeg føle vil være for anmassende, hvis du så skrev, jeg var til UC-foredraget her i sidste uge, det var du også, vi kender ikke hinanden, vi har ikke mødt hinanden, men jeg kunne godt linke op. Den vil jeg synes var for direkte. Så der skal være noget, en grund til at gøre det. Ja, okay. Ja. Jeg har lagt mærke til, man skal også huske en ting. Hele grundstammen i LinkedIn er jo, at det er et netværkstankegang, hvor der skal være kvalitet bag. Og hvis vi bare ligger og hooker op mod alle og alt, så er det jo rigtig svært, fordi en af de ting, som skal give værdi, det er jo blandt andet, at hvis jeg ringede til dig, Kent, og sagde Kenneth, hvis jeg nu slår op på Kenneth Lund her, så er det lige kunne stave. Kenneth Lund. Uden ende i... Ja, det var rigtigt. Sådan. Kenneth Lund, TV-producent. Sådan. Og der vil jeg jo allerede sige, vi skal lige kigge på Kenneths profil her bagefter, og have rettet lidt til. Men nok om det. Udover at du har 491, så kunne jeg jo se på nogle af de her forskellige. Hvis jeg nu rent faktisk sagde,
Thomas Bilde her, ham er jeg jo ikke i kontakt med. Hvis det skal give mening og have kvalitet, så er det jo rigtig vigtigt, at hvis jeg ringer til dig og siger, Kenny, jeg sidder og vil gerne i dialog med de her DK4 Sport, jeg kunne super godt tænke mig at komme i dialog med ham her, Thomas Bilde. Må jeg spørge, hvad er din relation mod ham? Nu går ud fra, at vi kender hinanden så tæt, så jeg kender ham via det, eller jeg har leveret tv-undsøgelsen til ham. Nå, okay, er han en behagelig person at tale med, eller er han sådan en, hvad ved du? Spiller du kort med ham? Hvad er din relation, der gør? Kunne du introducere mig? Vil du have lyst til? Nej, det vil jeg ikke rigtig have lyst til, men du må gerne hilse mig fra ham. Hvis du nu bare havde hooket op mod ham, og I ikke kendte hinanden, så mister det jo værdi. Og derfor skal man selv huske, at man får ikke mere kvalitet, end man selv heller ind. Så lad være med at spørge nogen, du aldrig har mødt. Lad være med at spørge nogen, du ikke har den der connection mod, enten at de har set dig ved at tænde et foredrag sammen, eller vi decideret mødes fysisk. Men er der også noget med, at der rent faktisk er indbygget en barriere i LinkedIn, sådan at hvis at nogle gange, så har jeg indtryk af, at du får sådan en lille pop-up, hvor der står, jamen, hallo, hvor kender du overhovedet vedkommende fra? Vi kan jo lige prøve her med Thomas der, som jeg i hvert fald ikke kender, men som du kender. Hvis jeg trykker på opret forbindelse her, så går det lige et øjeblik, så kommer de her valgmuligheder. Hvordan kender jeg Thomas? Har jeg været kollega med ham? Nej, det har jeg ikke. Studiekammerat? Nej. Har jeg gjort forretning? Nej. Ven? Nej. Andet? Ja, måske. Jeg kender ikke Thomas. Og det er jo selvfølgelig en ens måde at filtre på og sige, hvad vil du så? Hvorfor vil du næsten i kontakt med ham, ikke? Hvis jeg nu havde gjort forretning med ham, så får jeg den anden mulighed også. For så kan jeg lave en drop-down her med at sige, hvad er det så en virksomhed, jeg har haft relation med ham? Nå, okay. Så kan han jo hurtigere se, hvis han ikke lige kan huske, hvem søren er det nu, lige har vi arbejdet sammen? Eller? Og det her, kan han jo det så her, se der. Det her, det er jo også, fordi så slipper jeg faktisk også for at indtaste e-mailadresse, for den har den. Så siger LinkedIn, I kender hinanden. Den her, den bruger jeg faktisk også, det er et lille trick også, at lad os nu sige, vi mødtes til den her UC-konference, vi lige udveksler visitkort, og vi snakker sammen, men vi har ikke gjort, jeg har ikke faktureret dig, du har ikke faktureret mig, men i min verden, der har vi stadig gjort forretning sammen, i form af, at vi er interesseret på den måde. Så der vil jeg jo hooke op, søge Kent Lund, sige, vi har gjort forretning sammen, vælge, det har jeg gjort som energiv, og så meget vigtigt, når man skriver, den tilføjer ikke Thomas, for han vil virkelig undre sig over. så vil jeg jo, nu lader vi ligesom om det er Kent Lund, så vil jeg jo skrive, kære Kenneth, super spændende, at mødes med dig i sidste uge på UC. Mange spændende emner. Hvis jeg skulle skrive det. Emner. Sådan. Og så vil jeg lige skrive. Jeg kunne godt tænke mig at linke med dig professionelt via LinkedIn. Med venlig hilsen. Sådan. Så er den gjort personligt. Vi laver lige det link, der hedder, vi mødtes for UC, hvis man ikke lige var fly for hvem. Ja. Og så sender han. Done. Og den her øvelse, når man er til et kundemøde, partnermøde, samarbejdspartnermøde, wherever, altså det er næsten ligegyldigt, hvor du er. Når mødet er færdigt, hvis man ikke lige sidder med computeren, så når man kommer hjem, jeg har altid visitkorten liggende. Det allerførste, jeg gør som interaktion, det er at hooke op på LinkedIn. For det er så er vi connected, vi er altid sureført, hvor vi er henne i verden, groft sagt, eller hvad vi laver, hvad vi beskæftiger os med. Og så har vi den link med det sammen. Ja, okay. Ja. Så det tager ikke, det behøver ikke at tage specielt mange lang tid for at få de her, få bygget sit netværk op på den her måde. Gør det konsistent, gør det med dem, du har. Gør det også til en vane måske faktisk på sin, når man har sin mail signatur, at man udover at man har sin mail, så kan være at man har sin Twitter handle, det kan også være at man har sin public profil, så skriver man en LinkedIn profil, så man på den måde træner kunderne til også at sige, eller dem man er i dialog med, jeg er også at finde her. Nå, okay. Og man kunne gøre det også, at når vi nu snakker om, at man kan komme i kontakt med en virksomhed, så er der selvfølgelig alle mulige måder, man kan ringe til os, man kan maile os, man kan kigge og sende en brev, man kan også kigge forbi til en kop kaffe, hvis man vil, det er lige noget for kendt. Men vi er selvfølgelig også på LinkedIn. Ja. Så når vi hele tiden bruger det her, fordi det er en god måde at få markedsført som specialister og personer og firmaet også. Ja, ikke mindst fordi, at man jo kan lave de her anbefalinger af hinanden, som vi skal se på i en senere udsendelse. Ja. Inden vi kigger videre på tingene i næste udsendelse, så kunne jeg godt tænke mig lige at vende det her med grupper. Ja. Fordi profilen, du kan have din profil, og den lever, han har sagt, sit eget liv og har netværket og sådan noget. Men det netværk
behøver ikke kun at være, som jeg forstår det, med personer. Nej. Det kan også være deltagelse i grupper. Kan vi prøve lige at runde det som afslutning på den her udsendelse? Og det er jo lidt ligesom, vi har lavet mange paralleller til Facebook, at det her det er lidt det samme som i Facebook, at vi kan jo godt have en fanside eller en firmaside, som du og jeg er venner, men vi behøver jo ikke at være venner på Facebook af den grund. Så man kan godt på den måde se det som venner. Så får man så kontakt til yderligere mennesker, som man så har et interesse af en eller anden karakter fællesskab med. Og der er de her grupper, der udover at man kan selv lave sin egne, man kan lave lukkede grupper, man kan lave åbne grupper. Hvis man nu driver kursusvirksomhed og laver sådan nogle ledergruppeforløb, hvor man har grupper af 10 personer ad gangen, så kunne man vælge at sige, den der gruppe, der vil vi gerne have, de deler nogle ting, så vi deler dokumenter derinde og viden. Så laver vi en lukket gruppe. Det kunne også være, det var en åben gruppe. Og der findes så en masse forskellige grupper, som man kan søge på. Man kan simpelthen herover, det skal man måske også lige hovedet i, at man kan søge på personer, man kan søge på job, man kan søge på virksomheder, man kan søge på grupper. Og hvis jeg nu lige bare tager et eksempel her med grupper, for kendtes vedkommende at sige, kan vide, om der er noget omkring, det kunne være noget med... Web-TV, lad os da prøve. Web-TV. Lad os se, hvad der sker, det, om vi skal have bindestreg. Der er faktisk en, der hedder WebTV her. Nej. 192 medlemmer. Og igen, så kan der være sådan en tendens til, ej, 192, er det overhovedet noget, der er værd at beskæftige med? Det er jo fuldstændig ligegyldigt, om der er 50 eller 5.000. Jeg vil lige vil sige, det vigtige er jo, at det er nogle grupper, hvor der virkelig man rammer ind på interessen. Mm. Om så er der 50, så kan det være de helt rigtige 50. Så kan man simpelthen se her, hvad er det for noget, den her gruppe går ud på. Nu kan man så se, der er, hvad hedder det... Ja, vi har lige en udfordring, fordi vi er rent faktisk hoppet ind i en spansk gruppe. En spansk, ja. Så, men du kan vel også... Jeg kan også spansk, ja. Hablo, det skal ikke være det, der engelsk. men det kan være, vi skal prøve at finde... vi kan godt se, om der var noget andet med WebTV. Eller om det var den eneste, der var. Vi tager bare den her som eksempel alligevel. Det er fint. Det, der er typisk for sket, det er, at man så får muligheden for at sige, nu vil jeg tilmelde mig gruppen, og så kan der være, som sagt, nogle grupper, kan der være en adgangsbarriere, der hedder, at det er en lukket gruppe. Det kan enten være, jeg har for eksempel nogle salgsgrupper, jeg er på, hvor det er at sige, jamen, vi vil ikke have herre og fru Jensen ind, vi vil ikke have brugsomdelerne ind, vi vil have nogen, der har noget med salg at gøre. Og der gør man så også lige, der er simpelthen en gatekeeper, der lige kvalificeret, går op og kigger på ens profil, står der noget med salg i live, så ja, det gør der godt, det må godt komme ind. Men ellers så langt de fleste grupper er åbne, og man så tilmelder sig. Og så ligesom på Facebook, så de her grupper indeholder de faginteresser, eller personinteresser, må det være. Det der, jeg synes, der er det gode ved de her grupper, nu kan jeg jo lige prøve at vise, hvis jeg bare lige tager nogle af de her grupper, jeg er medlem af. Nogle af dem her kan I jo se, der er der faktisk nogle, der er en, der hedder X-Ray, det er en gammel kollega. Der er også noget, der hedder IT-branchen her, Sales Executive, så vi prøver at hoppe ind på den. Så er der nogen, der starter diskussioner, simpelthen hvor der er et problemstilling, de gerne vil have belyst. Kvantiteten er et tabu. Man kan vende og dreje det på mange måder. Det gør rigtig mange selv også. Men når alt kommer til alt, og så er der sådan en eller anden tekst, der kan man så starte diskussioner. Og der kommer altså tit, ligesom der gør på Facebook, det har du så i hvert fald selv også oplevet, så kan der komme mere eller mindre ophedet diskussioner. Men pointen er jo her, som regel vil jeg så sige, de bliver som regel holdt i en meget... Det kan godt være, det er en varm tone nogle gange, men det er som regel meget professionelt, for det er et farveværktøj, vi har med at gøre her. Vi kan se her. Hej alle, jeg er over at gennemføre et kampkursus med team, 4 kammer og mig selv. Jeg har ikke en formue at bruge på det. Det er så en person, der faktisk har startet en gruppe op, hvor han har lyst til, eller en dialog op, hvor han siger, jeg har brug for at få noget indsparing til, hvis man nu skulle lave noget salgstræning, er der nogen, der kan anbefale nogen? Er der nogen, I ikke kan anbefale? Hvad bør man gøre? Men det er jo skidesmart, fordi som jeg lige opfatter det der, lad os tage som eksempel, hvis jeg er måske dealer eller børshandler, jeg sidder med værdipapirer i Danske Bank, og jeg synes, at valutahandler er helt vildt spændende, men det er ikke rigtig noget, jeg har i min jobbeskrivelse nu, eller i mit netværk, der hvor jeg nu er nu. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at blive bedre til det her, fordi det er måske den vej, jeg vil gå som karrieremæssig. Ja. Så er grupperne jo en måde at komme til at kende nogen, der har den interesse, som ikke bare arbejder samme sted, eller lige har præcis samme type job. Og det er jo forskellen på, om hvis du postede, hvis vi husker, jeg skrev ind i udsendelse 1, det her med, jeg lavede en opdatering, ligesom man kan gøre på Facebook. Ja. Så kunne jeg jo godt skrive der, jeg er på udkig efter noget, hvor jeg kan lære noget mere omkring det her. Men der kan man sige, der er det jo min bredde af personer, jeg deler det ud til. Hvorimod, hvis jeg nu har meldt mig til en gruppe, der hedder omkring faglig uddannelse, eller jeg vil gerne... kvalificere mig nogle ting. Jeg finder i hvert fald en gruppe, hvor jeg kan se, at jeg rammer ind noget der. Så rammer jeg jo ikke kun mine egne kontaktpunkter. Så rammer jeg faktisk nogen, der har interessen og ekspertisen i det.
Lige præcis. Ja. Hvad koster det at have en brugerprofil på LinkedIn? Det er en af de, vil jeg sige, store fordele ved det her værktøj, det er, at udgangspunktet er, at det koster gratis. Det koster ikke noget at have en gratis profil, eller den basale profil i LinkedIn. Og jeg vil sige, langt de fleste mennesker kommer faktisk rigtig langt bare med den gratis profil, hvis de bare bruger den rigtigt. Man har så mulighed for at købe nogle forskellige versioner af den, hvor man, hvis vi nu lavede den der med, at der var en person, vi kan bare trykke på en person her, jeg kender ikke, hvem vedkommende er, så hvad hedder det, har jeg jo mulighed for det der med, hvordan kommer jeg i kontakt med personen. Hvis man betaler, har et betalt abonnement hos LinkedIn, så findes der en udgave, hvor der gør, at jeg faktisk kan få lov til at kontakte vedkommende direkte, uden at kende deres mailadresse. Mm. Så det har man sådan en mulighed for at købe nogle yderligere services på. Men jeg vil sige, jeg er jo ikke ansat i LinkedIn, så derfor behøver jeg ikke lave salgsarbejde for dem. 99% af de fleste brugere, de har en gratis profil, og de kommer super langt med den. Altså, det er først her for nylig, at jeg selv har opgraderet til sådan en sales basic til 90 kroner om måneden, hvor jeg så synes, jeg ville prøve den af med nogle ting. Ja. Men ellers i årevis har jeg kørt med den gratis profil og kørt fint. Ja, okay. Ja. Så det skal man ikke. Altså, man behøver ikke at sidde og afholde sig fra, at jeg skal til at investere penge i det. Det kan I tage senere, når man synes, at nu er der nogle ting, jeg har brug for. Mm. Langt de fleste kommer langt med, eller kan fungere perfekt med den gratis udgave. Ja. Ja. Vi skal til at runde den her omgang af, men det, jeg synes, der vil være det naturlige skridt nu til næste udsendelse, det vil være at sige, hvis man nu deler det lidt op, så kan man sige, at når vi opretter vores profil, så er det, når jeg opretter min profil, så er det mig, der sidder og påstår ting. Mm. Det er det jo. Altså, jeg skriver, jeg er rigtig dygtig til sådan og sådan, ja. Og jeg vil gerne det og sådan noget. Men en anden ting er jo den anerkendelse, eller de, kan man sige, anbefalinger, man kan få ind af kunder, kolleger osv. Og jeg har lagt mærke til, at jeg med jævne mellemrum, så får jeg en mail, hvor at, der står, at Bjørn Hansen han siger, at du ved noget om videoproduktion, for eksempel. Ja. Og det er jo noget med, at man både i LinkedIn, både kan bede andre om det, sådan helt manuelt, skrive til folk og sige, hey, kan du anbefale mig? Men der er også noget, der kører automatisk i det her system. Ja. Og det synes jeg, vi skal prøve at kigge på i næste udsendelse. Så for nu, der takker vi af her i den her udsendelse. Nu håber I er kommet i gang derude med at få oprettet en profil, og få den beskrevet og fyldt noget indhold på, og få bygget jeres netværk lidt op. Og så i næste udsendelse, så dykker vi ned i, hvad gør man nu i forhold til det her med anbefalinger eller endorsements, som det jo hedder på engelsk. Så tak fordi du kiggede forbi. Du kan allerede nu sætte dig klar til næste udsendelse, som er klar på YouTube osv. Vi ses. Ha' det godt. Hej hej.